Ja. Så. Okay. Hej, Sølis. Jeg stod lige og lavede lidt morgengymnastik. Det er vigtigt at bevæge sig. Det har jeg altid gået ind for. Ja. Hvor er Ole henne? Ja, hvad tror du? Jeg sidder herinde i skabet. Hvor længe har du siddet derinde, Ole? Nu, det ved jeg ikke, Jeg har mistet al fornemmelse for tid. Så kom dog ud. Nej, jeg kommer ikke ud, før al hungersnød i hele verden er udryddet. Men det kan vi jo ikke. Altså, vi sulter jo ikke. Er du sulten? Nå nej, men Lis, det er der jo så mange andre, der er i hele verden. Det kender vi jo ikke noget til, Ole. Tage har taget noget med, Ole. Hvad har du taget med til? Hjemmelavet lever på steg, du. Hjemmelavet lever. Den er lune nu. Det er også lige før, at jeg kan dufte den. Kunne det godt lide? Ja. Hvad, Ole? Så finder jeg et stykke rugbrød, jeg har godt spist. Lige snuse til den. Nej, Dufter den dejligt. Ja. Jamen, så kommer jeg da lige ud i 10 minutter. Ja. Ja, jeg havde sådan lyst til lever på steg i morgen. Så med den siden, jeg har fået sådan der opstammet. Ja, jo. Og så en lille ølebølle. Ja, Ole. Så kan man lidt igen.